Tillykke til jer glade studenterårgang 2020. Og forresten, tillykke til os selv, studenterårgang 1945. Vi fik selv huen på lige efter befrielsen, så vi fejrer vores 75 år jubilæum. Og vi har glædet os til, at I trods indespærring har fået lov til at få ikke alene huen på, men køre rundt i vogne, og at mor Mette har sagt ja til det. Vi var selv indespærret i alle tre år, første, anden og tredje gang, fordi Danmark under krigen var mørk og lukket. Og vores spærretiden fra 20 til 8 næste morgen betød, at man kunne blive skudt, hvis man var ude efter kl. 20. Hvad der for resten førte til nogle godt lange fester. Ja, det gjorde det. Men i 45 sprang alt ud. Freden og hun. Vi kørte i hestetrukken charabang ind og dansede rundt om hesten på Kongens Nytorv. Og så var vi forresten vist nok de første og eneste OG'ere, der nogensinde har kørt rundt i København, hujende i amerikanske og engelske jeeps, og råbte vores pragtfulde ungdom og befrielse ud for fuld hals. Men mere alvorligt. Vi havde også mistet kammerater, der modigt gik ind i modstandskampen og satte livet til. Tavlene oppe i den blå sal bærer deres navne. Men også noget positivt. OG tilbød generøst Øregård at undervise på OG om eftermiddagen, efter at vi selv havde gået i skole om formiddagen, fordi tyskerne havde beslaglagt Øregård. Til slut vil vi sige til jer noget ret usædvanligt. Vi vil sige undskyld. Undskyld, fordi vores generation har, selvom vi ikke var klar over det, misbrugt planeten. Tidligere udenrigsminister Per Stig Møller sagde for nylig, en generation har ikke lov at lægge naturen øde og ødelægge klimaet. For så kommer efterkommerne til, i stedet for at dele rigdom, at dele fattigdom. Vi har dog tillid til, at I klarer det bedre, end Per Stig frygter. For når vi mennesker er udsat for en fælles fare, i vores tilfælde den tyske besættelse, ja, så rykker vi sammen i et stærkt fællesskab. Og det vil I helt sikkert også gøre, for I har alle forudsætninger for det. Så vi ønsker jer et rigtig inspirerende fællesskab i klimakampen, jeres store globale udfordring. Stort tillykke med huen, nyd jeres ungdom. Og kast jer ud i livet med samme begejstring, som vi gjorde. Tak, fordi I gad lytte til os 93-årige Mosefund.